Hvad siger I så? Det eneste eksemplar i Danmark, der faktisk er i stand til at gøre det, som den her gør, køre. Og i dag er den altså i Næstved som vinder i klasse A. Erik Rubæks Humber panservogn med mandskab. Tillykke. Vi glæder os til at se, når du kommer ud om 4 år, eller hvornår det var. Ja. I må gemme lidt til ham også. Eller kan man hælde det direkte ned i? Ja, der er sådan lidt utæthed rundt omkring, så. Tak for historien om den her Humber, og tak for besøget. Tillykke. Vinder i klasse A.